Kim Madsen, jobcentersoffer. Jeg kan godt blive lidt irriteret. Rigtig mange medlemmer skriver til mig, jamen jeg troede, at jobcenter skulle. Jamen, jobcenter skal rigtig mange ting, men de gør det bare ikke. Og du vil sikkert gerne klage over et eller andet der, og jeg tænker bare, at du skal gå ind i gruppen jobcentersoffer, op i søgefeltet, der skriver du klageformular. Så kommer der rigtig mange klageformularer frem, og så kan du vælge en af dem, som passer bedst til din sag. Så kan du kopiere teksten over i din mail, og så kan du redigere teksten, så den passer til dig. Altså, det er fandme ikke så svært at så forstå, at selvfølgelig kan jobcenter ikke bare sende dig ud i 10 arbejdsprøvninger eller 4 arbejdsprøvninger. Det er ligegyldigt. De kan jo slet ikke vurdere din arbejdsevne, hvis ikke de kender din funktionsevne. Så den funktionsevne skal jo selvfølgelig udregnes, inden at du sættes ud i 10 forskellige forløb. Din ressourceforløb skal jo heller ikke forlænges, bare fordi jobcenter har lyst. Hvis der står i dine lægeerklæringer, at din funktionsevne er svært at veje nedsat til det ubetydelige, så er din arbejdsevne lige så svært at nedsat. Det står i lovgivningen. Det er ikke svært. Og ministeren sagde dem helt klart på samrådsmødet her forleden dag, at jobcenter bare skal lytte efter. Og det skal du henvise til. Og hvis der er noget, din sagsbehandler ikke forstår, så viser du hende bare den her video, eller viser hende nogle opslag inde i gruppen jobcenters offer. Svære er det ikke. I skal ikke gå i panik. Og hvis der er, I gerne vil klage, men ikke kan finde ud af at skrive den, så kan I tage en af de klageformularer, der ligger inde i gruppen, og den kan I bare læse højt på møde med jobcenter. Fordi din sagsbehandler har nemlig notatpligt. Så du må gerne aflevere en klage mundtligt. Det vidste mange af jer ikke, men det må jeg altså gerne. Så I kan bare sidde og læse højt, og så skal sagsbehandleren notere alt det, I siger. Og svære er det ikke, men husk nu det der med din funktionsevne. Altså, du får ikke et flexjob eller en førtidspension, hvis din funktionsevne ikke er udredt. Og det kan du selv gøre. Du kan selv lave en funktionsevnevurdering via alle de formularer, vi har liggende inde i gruppen. Og kan du ikke finde den, jamen, så laver du et opslag og spørger efter dem. Du er bare nødt til selv at gøre noget, fordi der kommer ikke nogen og redder dig. Det er vores største problem. Der kommer ikke nogen og redder dig, hvis ikke du selv letter røven fra sofaen og gør noget. Du har ikke ret til hjælp nogen steder. Udover, man kan sige, at jo, dit jobcenter har pligt til at råde og vejlede dig, men det gør de ikke. Men uden for jobcenter, der har du ikke ret til noget hjælp nogen steder. Det er jo derfor, at vi her i gruppen Jobcenters Offer er til stede, fordi at vi prøver at hjælpe dig. Men hvis ikke du gider lytte efter, hvad vi siger, så kan vi jo ikke hjælpe dig. Så at du er nødt til at komme ind i kampen, og jeg er ked af at sige det, det er hårde ord. Og jeg ved godt, jeg snærer bider nogle gange, men det er, at jeg er sgu træt af, at så skal gentage mig selv 365 dage om året. Altså, vi har nogle medlemmer, som har været med i 10 år. De hænger stadigvæk i bremsen, selvom jeg har forsøgt at hjælpe dem for 10 år siden. Sendt dem nogle klager, som de skulle sende videre til jobcenter. De har ikke sendt dem afsted, og det nytter altså ikke noget. Jeg gider ikke, at folk de spørger om min hjælp, og så de ikke bruger den hjælp, som de får. Vi er nødt til at skal hjælpe hinanden med alt det lort, der er jobcenter finder på. Men forleden dag, så var der jo samråd i Folketinget, og der kom altså nogle bevingede ord fra, beskæftigelsesminister Peter Hummelgaard, som sagde, at jobcenter har altså pligt til at acceptere de lægeerklæringer, der ligger. Og det skal det skal I simpelthen fortælle jeres sagsbehandler. Og så kan jeg lige fortælle jer, at sidder I til et møde, hvor der sidder en meget, meget sur eller bedrevidende sagsbehandler, som overhovedet slet ikke gider at høre på, hvad I siger, så kan I bare give sagsbehandleren mit telefonnummer, eller I kan ringe op under mødet, og så skal jeg nok tage telefonen og skælde din sagsbehandler ud. Men jeg kan jo ikke vide, om jeg sidder med i et andet møde, men du har i hvert fald muligheden. Så at brug nu den hjælp, der ligger inde i gruppen. Det nummer, I skal bruge, hvis der er, I sidder med i et møde, og der er noget, der går galt, det hedder 61 77 01 01. Og kan du ikke huske alt det, som jeg har sagt i den her video, så lytter du bare til den en gang til. Så bliver det næsten ligesom at skære det ud i pap, og jeg er ked af at sige det, det skal være sådan, men det er desværre sådan, det er. Se nu, at jeg får gjort noget ved det, ellers så bliver jeg gal. Vi snakkes ved.